Velkommen til Intercity-toget mod Fyn og Jylland. Toget her stopper i Valby, Høje Tåstrup, Roskilde, Langeskov og ja, i øvrigt flere små åndssvage landsbyer, end du kan forestille dig i din vildeste fantasi.
Næste station, Københavns Hovedbanegård. Fra Københavns Hovedbanegård er der forbindelse til Malmø, Kastrup Lufthavn, Nykøbing Falster, Helsingør og en vinterdepression. Hvis du har rejsekort, husk at tjekke ud, hvis du forlader toget. DSB og togets personale håber, du har haft en forfærdelig rejse.